Hej, i dag er vi gået i gang med en zombie-video online, fordi vi er noobs. Ja, og vi vil bare sige, at vi er rigtig glade. Vi ved godt, at det ikke er meget, men vi er rigtig glade for vores 2 subscribers. Så tak for det. Ja, men altså, ja, I kan godt, altså I kan godt lide vores videoer, og hvis I kan lide vores videoer, så må I meget gerne skrive det til os og anbefale noget og skrive, hvad vi kunne lave og sådan noget. Ja, og for eksempel chili challenge eller sådan noget. Skriv en kommentar med, hvad vi kunne spille. Mm. Og så kan det være, at vi spiller. Hvad fanden er det der? Hvis I vil have billige og rigtige coins, som der virker, så MMOGA.com billige og gode coins, som der virker. Ja. Det var bare lige noget, hvis I ville have... Vores coinsponsor. Ja. Eller vi er coinsponsor for dem, men ja. Ja... Okay. Ja. Jeg tror, der er en dernede. Ja. I må undskylde, hvis I synes, vi er dårlige. Ja. Husk nu, det er den anden. Men vi har ikke fået... Jo, vi har fået gamet lidt Call of Duty Black Ops 3, men vi spiller meget FIFA. Ja, altså, hvis I ikke kan lide vores Call of Duty Black Ops 3 videoer, så bare skriv om FIFA-kampe eller sådan noget. Ja, I kan for eksempel skrive, kan I ikke spille en kamp mod hinanden, og så kan vi spille en FIFA-kamp mod hinanden. Hvis I ikke har set vores ene video, hvor vi gjorde det, så kunne I gå ind og trykke på vores billede, hvor der stod på vores kanal, hvor der står Gamerboy. Vi laver bare en link i beskrivelsen. Oh shit. Zombie. Pluk den! Og for det resten, så MMOGA også i beskrivelsen. Ja, hvis I ikke lige kan høre, hvordan vi siger det, så kan I lige så godt bare finde det i beskrivelsen. Ja. Jeg kan godt forstå ham. Hvordan er de kommet derind? Det ved jeg ikke. Man skal købe. Shit! Hvad? Kunne I se ham? Shit. Hvis I synes, det der var sindssygt, så like. Tak, du healer mig. Hvis I har en dårlig vinkel på kameraet, så må I meget gerne skrive det i beskrivelsen, så vi ved, hvad vi skal gøre og sådan noget. Ja, hvad vi skal gøre bedre næste gang. Og hvis I ikke kan lide vores videoer, så bare sig det til os, og så skriv, hvad vi måske kunne gøre, noget, hvis vi skulle gøre noget andet, eller noget, for eksempel Agario, eller sådan noget. Okay, godt. Og I må meget gerne skrive, hvis vi skulle lave en fodbold-challenge, eller hvad I nu vil have, hvis filmer. Altså, det er jer, der bestemmer på grund af. Ja. Jeg tror faktisk, det var første Black Ops 3. Hvis I ikke har købt Black Ops 3, så synes jeg, I skal gøre det. Det er et helt vildt fedt spil. Og det pengene værd. Jeg ved godt, det koster omkring de her 600 kroner eller sådan noget. Men det er værd. Ja, altså... Hvis det er... Men nej, fordi Fona, vi bor i Helsingør, og så er der en butik, der hedder... Ja, det I ved godt. Fona og GameStop, de har meget billige spil. Eller nej, ikke Fona. Fanden. Men Fona, de har sådan ret dyre. De laver spillene dyre. Men så er de til gengæld ikke blevet brugt. Nej, men I vil nok
Helst hen i GameStop, hvis I vil have et spil. Eller sådan noget. Ej, hvad er det? Men vi bor i Helsingør, hvis I bor i København eller Odense eller sådan noget. Der er jo så til gengæld stadigvæk butikker der. Ja, men det er ikke sikkert det samme priser. Men I må meget gerne skrive, hvis I har fødselsdag, eller hvis I lige har haft et eller andet, det ved jeg ikke, et eller andet. Men, eller hvis I må bare skrive, hvis I har haft fødselsdag og fik det I vil, og håber I fik gode ting, specielt til jul, selvom det var 4 måneder siden. Og I må meget, hvis I skriver det i kommentaren, kan det være, at vi kan lave en tillykkehilsen Ja, til jer. altså, Så længe de skriver, hvad I hedder, og... medmindre I ikke vil have medmindre I ikke vil have, om der er nogen, der ved jeres navn eller sådan noget, det kan jeg selvfølgelig godt forstå. Men nu ved I jo, at jeg hedder Oliver, og han hedder Jamie. Faktisk rigtig James, men jeg bliver kaldt Jamie. Snupper lige den her. Hvad er der sket? Nej. Hvad skete der? Det, Hunde? nej, i stedet for det er hunde, så er der sådan nogen, der flyver. Og fugle. Men det er stadig ikke som jeg. I må undskylde, hvis jeg er så dårlig til at ramme. Jeg har aldrig prøvet det her før. Men der kommer også Jeg ved. der kommer også en FIFA-video ud, og en time eller en halv time eller sådan noget. Eller Agario-video eller sådan noget. Og der må I meget gerne være gode til at bedømme, hvordan videoen var. For eksempel Agario-videoen. Hvis vi kommer på førstepladsen, og det var kun på grund af, at der var en, der havde rigtig mange små dele, så andre kunne spise dem, og så man spiser dem, og så synes jeg, det var en dårlig video, fordi han ikke rigtig kom på første. Så det må I også meget gerne skrive, hvis I synes, det var dårligt. Ja, og det var det. Og I må bare gerne skrive, hvis vi får 25 subscriber, så må I meget gerne skrive med, hvad vi kunne lave på den 25 sub special. Og der kommer også, når vi får 10 subscribers, eller 9 eller sådan noget, så kommer der en subs special. Så hvis I har gerne vil se sådan en, så like. Ja. Men hvis I forventer vlogs, så er det ikke sikkert, at der kommer nogen vlogs. Jo, medmindre vi er sammen selvfølgelig. Ja. Så kommer der. Og Oliver skal også snart til Grækenland her. Ja, så vil det være, at jeg kan filme det. Ja, der kommer måske en vlog. Men ja. I må meget gerne skrive med, hvor I har været i sommerferien. Ja. Og skrive, om det har været rigtig sjovt, eller om I... Jeg håber, den hurtigt skulle. Men om I har haft det sjovt og sådan noget. Ja, om I synes, det var, om vi måske kunne lave en vlog derfra. Ja, for eksempel fra Helsingør. Det kunne... jeg fik lige nu i næsen. Fra Helsingør, det kunne vi gøre. Shit, den er hurtigt skudt. Du er fanget. Ja, selvfølgelig dør jeg. Hvis I synes, det var så ærgerligt, så må I gerne like. Bare skriv i beskrivelsen. Prøv at se, om du kan revive. Kan man det? Nej, det tror jeg ikke, men det kunne det godt være. Det ser ud som om, du kan se, om han er... jeg tror lige, du kunne. Ja, det tror jeg også. Stikker. Men hun er... Ved I hvad? Hvis I ikke har set den video med, hvordan det var, hvad de gjorde og sådan noget, så kan jeg til gengæld sige, at der var en, der betalte hendes stripperen, for at de kunne komme i seng, og så tog hun håndjern på ham og lænkede ham til sengen,
og så dræbte hun ham. Ja, så. Det var det for den her video. Jeg ved godt, vi kun kom i runde 7, og det var ikke så meget, og vi sikkert godt kunne gøre det bedre. Men like og subscribe, og smid en kommentar. Og hvis I ikke kunne lide video, så må I meget gerne dislike. Vi ved godt, at man hader dislikes, men I må meget gerne. Og Vi ses. ja. Gamer Boys. Like.